alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en Beanboozle challenge. Og ja, jeg håber, I vil nyde det. Ja. Den challenge, det var mig selv. Jeg har Burak Kirik med, og Effe Kirik. Jeg skal selv lave den, fordi Burak Kirik kan kaste op, siger han. Så... Ja, også mig. Det lugter bare. Ja, folk. Vent lige, jeg skal lige gøre det klar. Der er det. Den her er det stinkende sok, eller hvad var det nu? Prøv at læse det. Stinkende sok eller tutti frutti. Ja. Og den der, det er tandpasta eller blåbær. Tandpasta og den der, det er... Rånæg. Nej, det var ikke bussemand. Græs. Det var græs og lime. Og det er det hundemad og chokoladepudding. Jeg tager bare en af dem. Nej, jeg skal også. Og det er kun en af dem, jeg skal tage, og jeg tager den her. Stinkende sok eller tutti frutti? Græsblandingen smager godt. Tutti frutti. Tutti frutti. Og sådan der. Nej, jeg siger ikke. Tag de der to til sidst, fordi så dufter det meget bedre. Ja, okay, det skal jeg også. Græs eller... hvad var det? Græs eller... Lim. Nej, hvad lime? Lime. Lime. Græs eller lime? Og det her bliver godt. Jeg fik lime. Jeg fik græs. Jeg fik lime. Lime. Hvor er I dårlige alle sammen. Hvorfor den der? Nej, vent. Jeg må ikke få den. Nej. Jo. Jeg fik lime. Lime. Fik du også lime? Ja. Okay. Hundemad eller hvad? Chokoladepudding? Ja. Okay. Det er jo godt. Hvad? Hundemad. Hvordan skal jeg? Fuck, det lugter. Fuck, det lugter. Sådan. Jeg slugte det. Okay, tandpasta eller hvad? Blåbær. Tandpasta eller blåbær? Nej, den skal jeg have. Nej. Her, giv mig lige den der. Tandpasta Tandpasta eller blåbær? Okay, er I klar? Tandpasta. Blåbær. Jeg synes, det smager godt. Blåbær. Jeg får tandpasta. Ja. Ved du hvad, det var alt for i dag. Jeg havde til jer derude. Klud. Ej, det skal jeg ikke have. Ej, jeg vil gerne have det. Det var alt for i dag. Husk at like, subscribe til min kanal, skriv kommentar. Jeg skriver min Facebook lige dernede. Husk at tjekke den ud. Vi ses.